I dag skal jeg tage et kig på Apples iPhone 4. Det er en dag, jeg har glædet mig til. Jeg skal tage et kig på, hvad der er i salgspakken, designet, og så også en lille smule om, hvad den kan. Hvis vi går i gang med salgskassen med det samme. Jeg må sige, at jeg har set en del salgskasser i min tid. Men det her det er altså en af de mindste, og også en af de flotteste. Og det er altså de små detaljer, der tæller. Det synes jeg. Her har vi den. iPhone 4. Den skal du nok se meget mere til. Lige under den, så er der en lille hvid pakke. Der er sådan en lille aluminiumsdims, som man kan stikke ind i siden på iPhonen, og så kan man få SIM-kortet ud. Så behøver man ikke sidde og bøvle med bagklappen. Det er ret smart. Så er der også et USB-kabel, så man kan sætte den til computeren. Og hvis man stikker USB-kablet ned i den her lille dims, jamen så har du også en oplader. Jeps. Og endelig så er der et headset til at høre musik på. Og der er sådan en lille volumenknap op og ned, så man kan skrue op og ned. Og det er cirka samme kvalitet som det, man også får med til iPods. Det er der sikkert masser af jer, der har prøvet. Og det var altså, hvad man får med i salgskassen, og det er det, du behøver til din iPhone 4. Og lad os så straks gå videre til det sjove, og der hvor den rigtige udmærker sig, nemlig designet. På fronten, der har vi den eneste fysiske knap her, det er tilbageknappen. Og lige ved siden af højtaleren, der er der et lille kamera, som du kan bruge til FaceTime, som er videoopkald via Wi-Fi. Så er der et af de helt store forser ved iPhone 4, synes jeg. Det er skærmen, som er en 3,5 tommer stor Retina-display. Og det er altså helt fantastisk. Det er et af de flotteste displays, jeg nogensinde har set. Det er det. Ude på siden, der har vi volumeknap op og ned, og så er der tænd og sluk for lydløs. På den anden side, der skal man indsætte den her lille aluminiumsdims, og så kan man altså få SIM-kortet ud. Nede i bunden, der er der indgang til USB-kabel og til ladning. Og oppe i toppen, der er der 3,5 mm jackstick og tænd og sluk knap. Bagpå, der er der selvfølgelig et flot glinsende Apple-logo, og så er der et kamera på 5 megapixel, som tager nogle rigtig fornuftige billeder og noget rigtig flot video. Og der sidder også et lille kameralys. Bagpå her, det er altså glas. Det er det også på fronten, og ude på siderne, der er det altså rustfrit stål. Og det er altså lidt af en kvalitetstelefon. Designet, det er virkelig et af de helt store plusser ved iPhone 4. Det føles som en rigtig kvalitetstelefon at have i hånden, og så er den ikke engang særlig stor. Men lad os tage et kig på, hvad den kan. Sådan ser den altså ud helt tæt på iPhone 4, og sådan låser man den op. Her der har vi din startskærm, og dem kan du altså fylde med en masse apps, det er en masse programmer og spil fra App Store, som ligger lige der. Der er simpelthen et ton af programmer, både nogle, der koster noget, og nogle, der ikke gør. Nedunder, der er der 4 prædefinerede ikoner. Der er telefon, mail, Safari. Safari, det er internetbrowseren. Og så er der iPod, det vil altså sige musikafspilleren. Lige hurtigt viser jeg, hvordan det er at skrive en sms. Det ser sådan her ud. Det er et fuldt QWERTY-tastatur. Og der er både E, Ø og O på os. Det kræver en lille smule tilvænning, hvis man ikke har haft et touch-tastatur før. Men det lærer man altså lynhurtigt. Og så kan jeg jo passende gå tilbage på den her fysiske fronttast. Og iPod'en, det er altså også der, at Apple går sin sejrsgang. De har jo også en del erfaring med musikafspillere, må man sige. Men den fungerer rigtig, rigtig nemt. Der er spillelister, kunstnere, videoer og mere. Og den fungerer altså selvfølgelig fuldt kompatibel med iTunes, og det gør det bare rigtig, rigtig nemt.
Der er altså meget mere i en iPhone 4, end jeg kan nå at fortælle i sådan en her lille video. Men det er da en lille smagsprøve på, hvad der venter, hvis du er en af de privilegerede, der får fingrene i iPhone 4. Det var alt for nu. Vi ses.